Energy DCI 130-motoren er koblet til en manuel 6-trins gearkasse fra Renault-assortimentet. Energy DCI 160-motoren er koblet til en 6-trins gearkasse af EDC-typen. Energy TCE 200-motoren er koblet til en 7-trins gearkasse af EDC-typen. Disse to EDC-gearkasser er udstyret med en speciel styring af gearet. Rent faktisk er de traditionelle kabler blevet erstattet af et trådløst system, der fungerer via radiobølger. Det giver en bedre fornemmelse ved brug af gearkassen med besparelser på plads og vægt, så pladsen inden i køretøjet udnyttes bedst muligt.